Den danske velfærdsstat er under pres. Under pres fra folk, der forventer mere og mere. Under pres fra regeringen, der bliver nødt til at skære ned på grund af finanskrise. Men hvad mener folk egentlig om velfærdsstaten? Og hvad er deres holdning til sådan noget som folkeskoler? Er privatskoler den nye vej frem? Skal vi til at have noget med privatisering? Eller er folk tilfredse med den nuværende folkeskole? Vi har spurgt folk på gaden. Første spørgsmål er, hvad forventer du sådan generelt af velfærdsstaten? Hvad forventer jeg af arbejdsstyrke? Der er, at man tager sig ordentligt af de mennesker. At vi har veje, vi har broer, vi har jernbane, vi har en kollektiv trafik, som man kan bruge til noget, ikke bare sådan, og togene kommer en gang imellem, hvor man ikke har brug. Jamen det er jo, at hvis man har brug for hjælp, hvis man er dårligt stillet, at man har mulighed for at få den hjælp, at man har brug for. Hvad forventer du om velfærdsstaten? Jeg forventer ikke, at vi bliver ved med at have så meget, som vi har. I hvert fald. Det gør jeg. Og jeg ved heller ikke, om det gør noget. Har du børn? Ja. Går de i skole? Så folkeskole, privatskole? Den ene går på efterskole. Og 2 andre, de vil læse på. Den ene læser på universitetet, den anden venter på at komme ind her efter sommer. Hvor dengang de gik i folkeskole, grundskole, gik til folkeskole, privatskole? Fordi folkeskole. Hvorfor? Fordi vi bor ude på landet og har en meget lille, 160 elever, skole, som er meget god og sætter fokus på dansk og sang og sådan nogle ganske almindelige gode værdier. Har du børn? Ja. Dengang de gik i skole, skole, nu var det så en privatskole eller en folkeskole? Det var folkeskole, ja. Hvorfor en folkeskole? Fordi jeg har den opfattelse, at de skal have en uddannelse blandt samfundets borgere, så man kan se, at de er forskellige. Så det er jeg synes ikke, det skal være en eliteklasse i folkeskolen, eller i de mindre klasser. Har I børn? Ja. Hvis de går i skole, eller dengang de gik i skole, var det så folkeskole eller privatskole? Ja, også ja. Hvorfor? Fordi det var en lille skole, og det gør det bedste. Men det vil jeg også sige, at min del gik ud af folkeskole, eller af privatskole, på grund af, at de flyttede, og derfor så med en privatskole. Jeg vil sige, at dengang, at vores kom over i en almindelig skole, der var de længere fremme. Så folkeskolen var mere længere fremme end privatskolen? Nej, omvendt. Ja. Okay. Men det har nok at gøre med et tilbud, som man kan give i friskolerne, som er lidt svært på folkeskolerne, tror jeg, måske. Men hvad mener lærerne egentlig til det her? Lærerne på forskellige skoler i byen, og til pres fra de omliggende skoler, at folkeskolen troede privatskolerne, eller gør det her reelt ikke nogen forskel? Vi har snakket med en lærer fra Selemandsskolen og en lærer fra Langelinie. Men velfærdsstaten for mig, det må jo være, at man blandt andet sørger for, at de ældre de har et godt sted at være, når de nu når den alder, og at vi har et sygehusvæsen, der fungerer optimalt. Og selvfølgelig også, at vi sørger for, at børnene de får den uddannelse, de nu skal have. Jeg mener helt klart, at børn det er vores overvej her i Danmark. I forhold til uddannelser, skulle man så gribe ind i folkeskolen, altså så tidligt som muligt? Jeg ved ikke, om det har meget relevans at snakke med børn i 6. klasse om, hvad de vil være, når de bliver voksne. Det er jo det, vi gør nu. Det tror jeg ikke måske er løsningen, men jeg tror mere, vi skal kigge lidt på, om det er værdifuldt for Danmark, at virksomheder flytter deres produktioner udenlands, blandt andet. Og så tror jeg, vi skal kigge lidt på vores forskningsbudget, altså om vi simpelthen skal afsætte flere penge til forskere, sådan at vi kan bevare det her med, at vi er et af verdens førende lande inden for viden. Ja, jeg synes, det er vigtigt, at vi gerne vil give mulighed for alle, for det er et unikt, at det giver mulighed for, at alle får mulighed for sådan en uddannelse. Det ligger selvfølgelig mange ting i det, altså også et dannelsesaspekt, at
lære at begå sig i selvfølgelig et samfund med de værdier, vi nu repræsenterer. Så derfor synes jeg, det er vigtigt, at man prioriterer det højt. Er der så brug for privatskoler? Jeg synes, det er fint, at der er alternativ til folkeskolen. Fordi privatskolerne, de er også forskellige, de har hver deres, de vil ikke. Jeg synes, at det er godt, at man har mulighed for også at kunne vælge. Man skal bare passe på med, at det ikke selvfølgelig underminerer folkeskolen. Så det foretrukket, at bliver privatskoler til forskel fra folkeskolen. Så du tror, at folk vælger privatskolen, fordi det ligesom er et alternativ? Så er et alternativ, ja, fordi der er nogle ting, man vægter mere end for eksempel i folkeskolen. Og det kan være, det er jo forskelligt. Ikke? Altså her på stedet her er det jo de faglige, vi vægter, ikke? Og så hvis det er det, man gerne vil, så synes jeg, at det er fint, at man har muligheden for det. Og selvfølgelig man kan sige, at privatskole kan også godt have nogle fordele. Blandt andet så er vi jo til med 5. klasse, er vi jo kun 16 elever i klassen. Ja. Og det er helt klart en stor fordel, at børn, elever i de første år, de har, jeg kan sige, at der ikke er så mange, så det siger, at de har mulighed for virkelig at udvikle sig. Og det er selvfølgelig både fagligt, men også socialt. Du har været folkeskolen en vigtig værdi i velfærdsstaten? Ja, det synes jeg da. Sjovt nok, når jeg er folkeskolelærer. Jamen det synes jeg. Det er jo fordi, at alle har lige ret til uddannelse. Og der er folkeskolen jo en vigtig brik. Og der er ikke noget skel, rig og fattig i folkeskolen. Der er plads til alle. Og når du har et fundament, der siger, at alle får lige uddannelse, jamen så er der også fundament for at få et ordentligt samfund. Jeg siger ikke, at alle skal være lige i samfundet, men de har i hvert fald et godt udgangspunkt. Der går jo lidt ikke nogle rygter, men der er den her fordom om, at man lærer meget på en privatskole, men det faglige betyder så meget. Hvordan ser I på det? Er det rigtigt, eller at det sociale ikke fylder så meget på det? Det sociale ikke fylder så meget? Ja. Nej, jeg synes stadigvæk, det er vigtigt. Men i og med, at man for eksempel nu her kommer mange forskellige steder fra, så man sige, så er det et stort arbejde. Man har jo ikke sådan et fællesskab lige efter skolen. Altså man har elever, der kommer fra 8-9 forskellige byer, eller 10 forskellige byer. Ikke? Så det siger, at det er meget naturligt, når de så er færdige med skolen, ikke? Så tager de så hjem. Det vil sige, at det der fællesskab, man har efter skole, det er i hvert fald ikke det samme, som man normalt har i et område, hvor man nu bor, og man tilknytter en bestemt folkeskole. Folkeskolen har jo en del. Vi har jo fra alle sociale lag, med de fordele og ulemper, der er ved det. Privatskolen er nok mere homogen i forhold til sociale klasser, og det kan give nogle både fordele og ulemper. Jeg tror, at folk de vælger privatskolen dels på grund af rygtet. Privatskolen har et bedre rygte, end folkeskolen har. Privatskolen har også mulighed for at sige nej til elever, som ikke laver lektier eller ikke møder til tiden. Det har folkeskolen ikke. Før vi går i gang til det her med ministerne, det er, nu siger du, at det er vigtigt, at vi ikke underminerer folkeskolen. Hvad tror du så, man kunne gøre for at optimere en folkeskole? Man kan se det som en ressource, man virkelig skal passe på og pleje. Det er klart, der følger noget økonomi med. I stedet for ligesom det er nu, ikke, hvor man begynder at skære i undervisningstid og så videre, fordi at man er ikke presset økonomisk. De senere år, så er der jo, vi skal rumme flere og flere børn, fordi at specialskolerne bliver nedlagt eller bliver specificeret. Så vi har mange flere diagnosebørn, end vi havde tidligere, og det er da om noget med til at kræve flere ressourcer til folkeskolen, som vi så ikke får. Super. Ud fra det lærerne sagde, ud fra det folk vi snakkede med på gaden, så lyder det som om, at folk har en generel holdning om, at der er en rigtig stor social samvær på folkeskolerne, og en rigtig stor faglighed på privatskolerne. Men hvad synes eleverne egentlig om det her? Vi tog ud på Christine Sillemans skole, som er en privatskole, og på Langelinie skole, som er en folkeskole, det er nogle spørgeskemaer ud. Og vi kom frem til flere resultater. Blandt andet ved ca. 26% af eleverne på Langelinie skole, hvad velfærdsstaten er, mens den er helt op på 51% på Christine Sillemans skole. Men det var ikke det eneste, vi fandt ud af. Faktisk siger eleverne på Christine Sillemans, at der er meget høj faglighed på skolen, når det sociale ikke fylder så meget. Hvorimod vi fik de omvendte svar på Langelinie skole, der siger, at det sociale er højt, men fagligheden mangler lidt. Så det vi kan sige ud fra det er, at folks
fordomme omkring privatskoler versus folkeskoler er meget lig, men det lyder ikke til, at privatskolerne bliver mere populære på grund af en finanskrise, og derved vil privatisering af folkeskolerne ikke nødvendigvis være vejen frem ud af finanskrisen.